Gripstop. Vi er på sagen. Heldigvis os. Kom så. Har du travlt? Baras, I fik mig. Hvem er du? Jeg hedder Felicia, men bare kald mig Black Cat. Okay, Black Cat. Aflever den diamant, du tog. Man må ikke tage ting, der ikke tilhører en selv. Det må I undskylde. Det er bare fordi, jeg er så vild med ting, der glimter. Og diamanten glimter så meget. Og er så flot. Og jeg kom til at glemme, at jeg ikke må tage den. Hvis du prøver at tage ting igen, så kan du godt regne med, at vi minder dig om, at det er forkert. Ja! Ved at stoppe dig hver gang! Jeg lover, at jeg har fået en lærestreg. Jeg gør det aldrig igen. Tja, når hun lover, at hun ikke gør det igen, skal vi så lade hende gå? Det skal vi vel. Måske lige denne ene gang. Woo! Tusind tak. Farvel. Undskyld. Det gør ikke noget, min ven. Mit guldarmbånd. Det er væk. Tyv! Tyv! Trøj! Black Cat. Jeg gjorde det igen. Gjorde jeg ikke? Aflever det, Black Cat. Du lovede, at du ikke ville tage ting, der ikke tilhører dig. Nå, jo. Upsi, det beklager jeg. Jeg er den, der er smuttet. Jeg ved ikke, om hun er slem, eller om hun rent faktisk ikke kan huske, at det er forkert at tage ting, der tilhører andre. Uanset hvad, har jeg på fornemmelsen, at hun nok skal holde os ret så travlt beskæftiget. Abonner for at se flere videoer, og gå ikke glip af dine yndlingsserier på Disney Junior.